Stående her på kanten mellem havet og byen, der er det tydeligt, at Aarhus er både en meget smuk og meget vibrerende by. Den er kendt for sine smilende mennesker, sine innovative designs, men også for sin meget gamle og ofte glemte historie. En historie, som vi ofte glemmer i vores hverdag, når vi vandrer rundt i vores by. Men byens gader, mure og åløb, de hvisker alle sammen om de her utrolige begivenheder fra gamle tider. Begivenheder, der både kom til at forme, hvem vi er i dag, men også kom til at forme, hvordan vores smukke by Aarhus kom til at se ud. Der findes mange utrolige historier om Aarhus, men en af de mest spændende fortællinger, dem finder vi hernede, hvor åen hvisker om store vikingkongers skæbnekamp her ved Aros' mure i den sene vikingetid. Aros var bygget op som en klassisk ringborg med en høj jordvold, der lå rundt om byen, og på toppen af den satte man træpalisader med vagter på toppen. Men derudover så havde Aros en stor forsvarsfordel, fordi de havde flyttet forsvaret langt ud i Aarhusbugten. Aarhusianerne havde befæstet både Helgenæs, Samsø, Endelave og Tunø med tophemmelige vikingeflådebaser, hvorfra drageskibene lå og passede på, at ingen kom tæt på byen. Hvis fjenden formastede sig til at sejle ind i bugten, ville de straks blive angrebet fra mange forskellige sider. Men det var overhovedet ikke nok. For ikke nok med det, så havde Aros et meget udviklet kommunikationssystem. Det var bagnebålene. Her fra Aros kunne man kigge direkte ud på Helgenæs, hvor det store Ellemannsbjerg udgjorde advarselslampen for byen. Hvis fjenden sås ude i det åbne Kattegat, så tændte man straks bagnebålene ude på Ellemannsbjerget, og så vidste man herinde i byen, at der var mere end 3 timer til, at fjenden ville stå foran byens mure. Derved kunne man forberede et forsvar, og ofte kom de mange krigere løbende ned fra de grønne højdedrag, fra Skejby og Lisbjerg, løbende ned for at forsvare vikingefæstningen. Danmarks historiens mest berømte vikingkonger har alle sammen haft deres hovedsæde her i den store fæstning Aros. Og vi ved, at sagatidens store sagnhelte alle har vandret her i byens gader, for det var her, at den største koncentration af danske drageskibe de lå placeret. Men efter 200 år med dansk dominans i den nordiske vikingetid, der faldt magten stråler over det gamle Danevang, mens de steg over de norske fjelle. For heropfra, der rejste sig en vikingkonge, der var større og mere berømt og berygtet end nogen anden i Nordens historie. Han havde rejst længere væk, end nogen anden viking havde gjort før ham. Han havde kæmpet på flere fremmede slagmarker og aldrig nogensinde tabt. Og han havde samlet mere guld sammen, end nogen af de andre skandinaviske konger havde til sammen. Det var den berømte og berygtede norske konge Harald Hårderåde. Og rædslen var stor her i Jylland, da han som det første, efter han havde sat sig på den norske kongetron, erklærede total krig mod Danmark. I løbet af de næste 15 år, der blev Jylland mødt af en frygtelig hærild, der næsten udryddede Jyllands byer og fæstninger. Hver evig eneste sommer, der mobiliserede den norske drageflåde kæmpe store mandskaber, der sejlede ud igennem Oslofjorden, ned igennem Kattegat og angreb alle de østjyske kystbyer. Første år gik det ud over Grenå, der blev brændt ned til grunden, samtidig med, at den danske hær blev udryddet i et blodigt baghold oppe i Grenåens smule vande. Året efter går det ud over Randers, hvor Randers efter en modig forsvarskamp simpelthen bliver brændt ned til grunden. Alle randersianske mænd bliver dræbt, mens byens kvinder bliver ført i lænker ned til de norske skibe. Året efter, der sker det umulige, det der ikke måtte ske. Jyllands uindtagelige hovedstad Hedeby, der ligger helt nede på grænsen mellem Europa og Danmark, og som aldrig nogensinde var blevet indtaget af fremmede fjender. Den blev løbet over enden af Harald Hårderåde, og han brænder hele byen og fæstningen ned, dræber alle mænd i byen og fører alle kvinderne i lænker ombord på de norske skibe. Det var en frygtelig situation, de stod i nu her i Jylland, og det så faktisk ud som om, at der kun var én eneste by og fæstning tilbage til at forsvare Jyllands frihed, og det var fæstningen Aros lige her. Sat over for den her berømte, berygtede og uovervindelige norske vikingkong Harald Hårderåde, der stod Aros nu alene tilbage på den østjyske kyst. Og inde i fæstningen, der sad den sidste af jællingkongerne, den stakkels Svend Estridsen. Svend Estridsen, han var i virkeligheden en modig mand, men han havde kæmpet mod først Magnus den Gode, en norsk konge, og derefter Harald Hårderåde. Og alle slag, han havde kæmpet, dem havde han simpelthen tabt, fordi hans tropper svigtede ham i sidste øjeblik. Svend var skam modig nok, men han havde simpelthen ikke støtte blandt Danmarks stammer længere. Og derfor så sidder han herinde i en skæbnetime. Fordi rygterne de løber som ild op igennem Jylland. De norske drageflåder de sværmer rundt om Aarhusbugten. Og det ser ud som om,
at de norske flammer vil ramme den gamle fæstning Aros som det næste. Spørgsmålet er nu, om Svend kan formå at redde byen i sidste øjeblik. Kan Svend formå at holde nordmændene væk fra byens mure i et sidste afgørende slag? Svaret på det finder I længere hen ved den næste post, så følg med efter mig.